Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på GGPvP Kit PvP, så yes. Eller GGPvP. I kan se det der. GGPvP, ja. Så yes. Og jeg vil bare jump i dag. Yes, og hvis. Men ja. Som sagt, jeg tror jeg startede for 2 dage eller 3 dage siden på YouTube, så yes. Og nu skal jeg se om jeg kan få dem der. Nu kan jeg. Okay. Jeg er ikke sikker om jeg kan. Jo, jeg fik ham. Men ja. Jeg håber det er på spawn igen. Så ja. Men jeg håber I nød det video. Yes. Nej, jeg er også til at brænde dernede. Okay. Men det er lige meget. Jeg skraldtager min bue. Der er en master der, og han har et godt svær. Jeg er ikke sikker om jeg er klar. Nu prøver jeg. Hvis jeg kan, så er det bare super duper. Og han prøver bowspam lidt. Nej, det skal han ikke. Det skal han sgu ikke. Nej. Kom her, baby. Kom her. Hvorfor løber han? Jeg tror, han er lidt liv. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, men ja. Spiste han lige gap der? Okay, fik jeg. Nej, det skal ikke. Tak. Team. Løber refleks. Nej, jeg tror ikke, jeg lægge min steg ind. Okay. Jeg tænker, jeg jumper i godt gear. Kan jeg godt lide det? Jeg tænker, vi skal lige se, om vi kan få noget action i den her film, så ja. Men jeg tager desværre ikke pot med ud. Eller fordi jeg kan godt dø meget hurtigt. Så bare det her. Så ja. Skal jeg den over what? Jeg kan... så skal jeg hente... jeg kan tage her. Nu skal jeg op i mit home og hente noget. Så... Yes! Nu skal jeg se, om jeg kan strække den ryg ud. Det var dejligt. Og det var den her side. Var ikke donator? Jo, det var donator. Jo, det var donator. Og vi skulle helt op. Jo, også der tror jeg nok, det var. Jo, der var den. Hvor mange dage hertil? Og udvidet løg. 200 for 1 dag. Jeg har købt. Tak. You cannot. Hvad? Hvad sker der? Jeg skal købe. Okay, pris. You cannot. Hvad? Det passer jo ikke. Nå. Har vi ikke et svært sted? Vi har nogle masser af buer, mand. Her har vi. Og vi har også svært. Ja, vi har rimelig mange. Nå, men jeg tænker, vi jumper med 3 gaps. Star. Og... ja, så tænker jeg, vi hopper til spawn. Yes. Men cirka i morgen laver jeg laver cirka 2 videoer om dagen. Jeg er ikke sikker. Måske. Om ferien gør jeg. Så yes. Jeg tænker bare, at jeg jumper. Og så ser vi, hvordan det går. Starter lige med gap.
Det kan du. Team. Ja. Jeg tænkte nok, Lakedo vil gå på os. Nej! Så når jeg giver gap... Ej, det kan... Ej, ej, det er ulækkert. Sådan går det jo. Ja. Der er ikke noget at gøre ved det. Så er det. Ej, hvorfor den sning? Ej, hvor er den ulækker. Jeg tror snart, jeg skal have påret ham. Det er EV! Var det fuldt sat EV? Nej, what? EV!